vi skal til Limfjorden, vi skal op til Nørresundby, vi skal til forstaden Nørre Uttrup, som ligger i Nørresundby, hvor Ole Bertelsen havde sin barndom, og hvor han har lavet nogle sange fra. Nørre Uttrup for mit indre blik dukker af mindernes tog. Kontant Andreas garnbutik og den døve åge og den rødmuste slagter Christensen på Gammel Kongevej, der betalte en 50'er i løn og en leverpostej. Og den løn var slet ikke så tosset for en knæk fra 6. klasse. Når folk stod i kø der i hans butik, sagde han lige øjeblik, og den replik blev han berømt for i Nørre Uttrup. Jo, der var det så skønt i Nørre Uttrup. Måske lige bortset fra Langhårsfabrikken. Det eneste sted, der ifølge statistikken var villig til at ansætte en langhårbavian. Men der skulle også knokles hele dagen med at ælte ler og slæbe til og fra. Og en dag var der også en, der fik hånden kørt af på krogen i eltesystemet. Og det blev meldt til Arbejdstilsynet. Men ellers var der ikke noget, der blev meldt i Nørre Uttrup. Nej, for der var der ikke noget galt i Nørre Uttrup. Det skulle det så lige være på Nørre Uttrup skole, hvor de delte sveder ud. For at rykke i en kjole, for at fløjte Waterloo, og for at stikke tilbage efter en halv kanalje i det store frikvarter, og en ubetydelig detalje som at male en karakterbog, eller deltage i spytkampe og tisse flager ned fra loftet på drengetoilettet, skyde med kramper eller kaste med tavlekridtet. Efter læreren, der tærpede gloser, indbød til dialog, og til sidst fik neuroser og måtte søge psykolog. Og det var synd, for han var egentlig forud for sin tid. Han indførte demokratier og respekterede det enkelte individ. Og den slags mennesker var der ikke mange af i Nørre Uttrup. Nej, den slags mennesker var man bange for i Nørre Uttrup, som er et typisk klassesamfund med sociale lag, hvor nogen går til grunder, andre hejser flag. Sorteringslinjen, som skar gennem byen, afgjorde hvem der var til industrien og hvem der skulle føres frem. Men traditionelt var Nørre Uttrup jo en arbejderby, en del af Sundbyvåg Kommune, der i 30'erne smækkede kassen i og kom under amtets administration og blev kaldt for en arbejdsløshedsø og kendt som kommunen, der var dømt til at dø. Ja, dengang kunne ikke engang skolelæreren på sin løn, og de arbejdsløse ventede på snetegn, og husene strøg på tvangsaktion, og ingen skibe blev losset ved kajen. Nej, det var hårde år med bitter nød og kamp for hver en skive brød. Og det husker de gamle i Nørre Uttrup. Ja, det husker de gamle op i Nørre Uttrup, når de sidder på bænken på torvet med bekymrede miner og ser på de unge på forkromede maskiner ud af den asfalterede hovedfærdselsår, hvor der før lå gartnerier og gårde, og hvor en jorddreng, der stod og tog et hvil, kunne blive forskrækket ved lyden af en bil. Men tiden går i Nørre Uttrup, og nu det er der hvor i Nørre Uttrup, som ellers er en fredelig by, hvor enhver passer sit, som har sin egen historie, der ikke fortælles så tit, som handler om et folk og en egen, en forstad ved motorvejen, et stykke jord, kaldt for Nørresundby Nord. Men for dem som bor der, er og bliver
Nørre Uttrup. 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 Nørre Uttrup.